Hundeførerne Peter Aumann og Jakob er også på en aftenpatrulje, da en knallert fanger deres opmærksomhed. Betjentene har en fornemmelse af, at personen på knallerten ikke kører over for rødt, fordi vedkommende har travlt, men at der er en helt anden grund til den hasarderede kørsel. Spørg stiv. Jo, der er sgu før. Okay, kom over, kan det stille. Goddag. Hej. Hej, hej. Ja, det er fint. Ja, selvfølgelig. Jeg sidder godt fast. Jeg er ikke så god med mine briller. Nå, sådan. Det løber det hele. Hej. Hvad? Betjentenes fornemmelse holder stik. Kvinden lugter af alkohol. Har du Hvad fået noget, er problemet med mig? har du fået noget alkohol i dag? What? Har du fået noget alkohol i dag? Yes. Det har du. Ja, du har vist fået en del, har du ikke det? Du kører noget slingerne i hvert fald. Synes nej, det er fordi, jeg knærer den. Nå, okay. Kan du ikke bare stille den på støttebenen en gang? What? Lige stille den på støttebenen en gang. Ja, det gør jeg lige. Ja. Nu skal du lige rykke vel også. Giv nu mange navn. Jeg holder den bare. Så er det bare så lige godt. Nå, vi tager bare den med. PTT, vi har en 53'er herude i vores position nu. Det er bare dumt, der. Må jeg gerne køre på cykelstien? Jo, men du kører noget i slingerne og lugter alkohol. Hvor meget har du fået dig? Jeg har været i Thailand, jeg har... Har du været i Thailand? Nej, jeg har ikke været i Thailand. Jeg har været til thai-fødselsdag. Nå, det er thai-fødselsdag. Nå, okay. Ja. Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg har været. Nej, okay. Ja, jeg vil aldrig turde at køre i min bil. Nå, så skal du ikke dukke knaller så. Vel, det gælder det samme. På den midtergrænse. Jeg kalder det en cykel. Jeg kører på cykel. Peter Aumann gør nu klar til at teste kvindens alkoholpromille. Har du prøvet at puste den i røret her før? Ja, det har jeg godt nok. Ja. Sluk godt fra det. Nå, det lyder som godt. Så lad os lige prøve igen så. Ja, det gør jeg nok i dag. Prøv at se her. Et godt pust, indtil jeg siger stop. Jeg virkelig Ja. komme op af linjen. Ja, det kan det. Ja. Er du klar til at puste? Ind i røret, indtil jeg siger stop. Cirka Du holder på den. 8 sekunder. Kraftig pust. Alt du kan. Nej, du skal lige have noget frisk luft ud. Japs. Alt du kan. Kraftigt. Pust. Du skal puste. Du skal... Nej, stop. Du skal blive ved til at Jeg sige er stop. cool, jeg er ryger. Nå, for fanden. Vi prøver lige igen så. Ikke? Så godt og så lang tid du kan. Så godt som muligt. Alt du kan. Nej. Jeg synes, jeg har fået kaffe. Ja. Lige to sekunder skal det være. Og spise cola. Den siger ikke noget. Den siger, vi skal vente lidt, fordi den er ikke... Du puster ikke kraftigt nok. Ja, du kan. Jeg holder lige for dig. Skal trykke på. Tak skal du have. Testen viser, at kvinden har noget mere end de tilladte 0,5 promille i blodet. Testen siger 1,33. Promillegrænsen er 0,5. Så det er alt for meget, ikke også? Kan du godt selv se, ikke? Så nu er klokken 22.49, du er anholdt, du sigtet for bælteskørsel. Jeg er virkelig ked af, for jeg skal hjem til min lille vogn i Nordvest. Det, der kommer til at ske, det er, at du skal lige med ind på politigården, når har taget en blodprøve. Når du så har fået taget en blodprøve, og lægen er kommet ud og gør det ikke også, så bliver du lige hurtigt afhørt, og så bliver du løsladt igen. Så der går ikke så lang tid, før du får lov at fortsætte. Men du må ikke køre videre på den der i dag i hvert fald. Hvor er jeg lige nu? Du er i Brøndby. Er Brøndby? Ja. Kan du se det? Fyldte jeg hele cykelstien? Ja, det gjorde du faktisk. Og du får rødt også, for det skal være løgn. Du er mærke til det? Nej. Så godt, det kom en bil kørende med sværest der, hva'? Må du også holde æder? Morgen tidligt. Ikke for? Nej. Selvfølgelig er det ikke okay at have gået i det rigelige af den der tegøl. Nej. Du får lidt for meget. Lidt kun lidt. Det er en kollega der, der kører dig ind på stationen, ikke også? Ja. Måske falde over det. Blodprøven viste efterfølgende, at kvinden havde en alkoholpromille på 1,70. Hun har fået en bøde på 3.500 kroner, og hun står til frakendelse af sit kørekort til lille knaller i 2 år. Hun beholder retten til at køre bil. Man mister nemlig kun kørekortet til det køretøj, man er blevet stoppet i at føre i alkoholpåvirket tilstand.